Mor, du har forlænget din kontrakt med FC København frem til den 31.12.2021. Hvordan er det at være der ramme i dag? Det er fantastisk, og det er altid noget, jeg har drømt om at skrive under på min første professionelle kontrakt. Og så er det dejligt at skrive under med FC København. Det har altid været en drøm. Det betyder rigtig meget for mig, og det er noget, jeg håber på at få, og så er jeg glad for at kunne skrive under på den. Hvad betyder det for dig så også, at du bliver rykket op i førsteholdstruppen permanent nu, efter du har trænet med i et stykke tid efterhånden, men nu er du en fast del af førsteholdstruppen fremover? Ja, det er fantastisk allerede i den her alder at rykke op. Jeg rykker nu meget tidligt op som 17-årig, så det er meget dejligt at rykke op til de store drenge. Selvom jeg har trænet med dem i meget lang tid nu, så er det dejligt, at jeg er helt fast nu med truppen, og skal træne med dem hver eneste dag og spille med dem hver weekend. Og hvad kan du lære af dem? Ja, det er måde, de spiller, og lære lidt fra dem af til træning og lytte til dem, for de giver gode råd, og det gør så, at jeg bliver bedre fodboldspiller. Og hvordan er det at have fremtiden på plads? Det er fantastisk, så er der ikke så meget hovedpine. Og det er ikke nogen hemmelighed, at du har været en eftertragtet herre, også i udenlandske klubber. Hvorfor er det, at FCK er det rigtige for dig at blive her? Jeg synes, jeg har gjort det godt, og jeg har vist lidt, hvad jeg kan på førsteholdet, og de har givet mig chancen, og så har jeg selvfølgelig taget imod den og gjort alt, hvad jeg kunne, gjort mit bedste. Og så føler jeg bare, at det er bedre at udvikle mig her. Nu er jeg allerede kun 17 år, så har jeg masser af tid nu. Fortsat Darami til Carlo Holse på tværs til Darami, og så får han scoret i sin debut. Sikke en aften for 16-årige Mohamed Darami. Og som du selv siger, at du er kun 17 år. Det er jo rimelig vildt, alt det, du har været igennem her det sidste halve års tid. Det startede med mål i din debut i pokalkamp mod Viby i efteråret, og så har du ligesom taget skridt for skridt og meget mere spilletid, og nu også mål i din første kamp fra start i Telia Parken i søndag. Så hvordan har hele den her tur og alle de her oplevelser været for dig? Det har været meget fantastisk, og det er altid fantastisk at score meget tidligere, og det er dejligt at være den yngste målscorer og have den rekord, og så bare bygge videre på at kæmpe mig. Og så er det fantastisk rum i første mål i Telia Parken. Og hvordan holder man benene på jorden sådan, og hovedet koldt? Jeg så slet ikke tænke på, hvordan vi andre ville have reageret den dengang, vi var 17 år. Nej, men jeg tager det meget stille og roligt og prøver at komme videre og sådan noget der. Det er ikke altid, du har den der følelse med, at du skruer det første mål. Og så jeg bare prøver at være stille og ikke at være helt op og flyve. Og det første Superliga-mål i søndags, ny kontrakt i dag. Hvad bliver det næste så? Ja, det ved vi sgu ikke endnu. Jeg ved det sgu ikke. Nok mere spilletid. Du er som nævnt kun 17 år. Du har selvfølgelig lidt at lære endnu. Hvad er det, du skal blive bedre til? Nok mere den spillestil, og mere hvordan de vil spille på, og bare nok bedre. Det forbedrer mig til det, jeg skal gøre, så det skal bare blive bedre. Hvad håber du på at opleve her i FCK i de kommende år? Jeg håber nok blive... Måske i topskud i dag. Skrive mange masser af mål og give meget kærlighed til fansene i hvert fald. Hvad glæder du dig allermest til fremover? Nok til at spille en masse kampe og nok få måske spille i Champions League, Europa League, hvad vi kommer i. Altså, ja, det vil altid være fantastisk. Og fansene har jo først lige lært dig at kende her nu. Hvordan føler du, at de har taget imod dig? Jeg synes, de har taget rigtig godt imod mig. Allerede med en tidlig sang. Så jeg synes, det er helt fantastisk. De har taget rigtig godt imod mig. Stort tillykke.